må altid godt. Man må altid godt lige passe på ved at holde sig for ørerne. Vi spiller så højt, så man kan stadigvæk sagtens høre det. Så bare hold jer, så passer man på ørerne. Det er fordi, der er sådan en tiger. Og sådan en tiger spiller guitar. Så bliver det ret højt. Trold, kom igen, vi skal have noget heavy tiger-guitar. Pludselig en dag fik jeg øje på en ko, der gik rundt mellem lange strå. Den sagde: Du der med striber og gyldne hår, kom herhen og sæt dig på mine lår. For dig vil jeg synge en jumlesang. Nu sidder de sammen ved solnedgang. Og givet jeg var en super tiger, så kunne jeg skide på hvad andre tiger siger. Givet min far var superstar, så kunne han tælle den der drille zebra. Givet jeg var superstar, givet min far var superstar. Det var sammen med tiger, der ikke turde noget.